hedder bare Risgaard på Instagram. Det er lidt David Hasselhoff. 1100 followers. Ja, men fuldstændig. Hold da kæft. Piger og kvinder, de har debatteret kropsidealer rigtig længe, men jeg kan ikke rigtig få øje på diskussionen blandt fyrene. Så nu synes jeg, vi tager den. I lægger begge to billeder af jer selv, også i bare overkrop på Instagram, men det ser ud til, at I har lidt forskellige kropsidealer. Så jeg har lyst til at spørge jer, hvordan ser den perfekte mandekrop ud? Min perfekte mandekrop er jo den der Dorito-form i overkroppen, ikke? Altså, vi har et skarpt V, der går ud, brede skuldre, brystkasser, der bare siger bare 2. 6-pack, 8-pack, 10-pack, hvor mange pack du kan få. En perfekt mandekrop for mig virker som en, hvor jeg kan mærke, at personen er tilfreds med sig selv, og om det er også tilfreds med i forhold til altså omverdens syn på personen. Hvordan oplever I, at samfundets kropsideal for den perfekte mand er? Jeg tror, det for mange så er det der med, det er jo den, der har været nede i fitnesscenteret og virkelig altså træne igennem. I mean, it's terrific, right? Der sidder plakater ved alle busstopsteder, der sidder plakater, når du går i firmaet, så kigger rundt og så videre, og indirekte ser sixpack, sixpack, sixpack. Er det mere tabubelagt hos mændene end hos kvinderne? Nu der har været hele den der kropspositivistiske bølge for kvinder, hvor ved mændene så virker det som om, at det er lidt mere sådan en lad bevægelse, det er noget, vi ikke rigtig sådan snakker så meget om. Kropspositivisme handler om, at der skal være plads til alle kroppe. Kvinfo beskriver det som kampen for lige rettigheder og samme muligheder for alle kroppe, på tværs af kønsidentitet, etnicitet, funktionalitet, helbred og vægt. Selvom mænd er begyndt at måtte græde lidt mere og så videre, så er der stadig den her idé med, at en mand er en mand. En mands mand. En mand kan ikke vise følelser, en mand kan ikke være usikker på sig selv. En mand må ikke have problemer med sin dille, der sidder på maven eller sådan noget lignende, fordi Gud skulle vide, at han havde følelser omkring sin egen krop, for det er jo ikke maskulint. Det er sådan noget, mænd, det går vi da ikke op i. At vi er jo bare Altså, jeg har sådan en eller anden fordom i forhold til, altså fyre, der træner rigtig meget. De bruger det på sådan en måde, for ligesom, at de har en usikkerhed med deres egen krop, og så træner de rigtig meget for ligesom at lægge den usikkerhed lidt bag sig. Altså, jeg siger ikke, det er tilfældet med dig, men er det noget, du kan genkende? Altså, nu helt sikkert. Altså, jeg er 100 på, at de 14-15-årige drenge, der kommer og melder sig ind, har set videoer og fyre, der ser ud på en speciel måde og tænker, okay, sådan ser jeg ikke ud, så jeg har det ikke godt med mig selv lige nu, og så starter den der. Tror du, der er nogle af de her 14-15-årige, der så har set videoer af dig? Ja, det er jeg helt sikker på, men jeg har også prøvet før, hvor drengene kom over til mig, at ikke har jeg set dig på Instagram. Min baggrund er, at jeg var overvægtig og så videre, og gerne vil forbedre det. Men jeg synes ikke, det har haft nogen negativ effekt på mig. Altså, vi har alle sammen usikkerheder, når vi er teenager. Du er veltrænet, ikke? Og lægger rigtig mange billeder op og videoer, hvor du er meget, meget trænet. Måske et billede, som ikke alle kan genkende sig selv i, og måske tænker, at de gerne vil se ud som. Jamen, så har det altså, i stedet for at se det som en restriktion, så kan de se det som en motivation. Og det var det samme, jeg gjorde, dengang jeg begyndte at træne. Altså, og dengang jeg begyndte at tage det seriøst, så havde jeg også et billede af, hvordan jeg gerne ville se ud. Antallet af unge fyre mellem 13 og 19 år, der styrketræner, er steget fra 34% til 44% fra 2007 til 2016. Og samtidig er der sket en fordobling i antallet af unge under 18 med spiseforstyrrelser. Hvad tænker I, der skal ændres på, før at flere fyre får det bedre med deres kroppe? Altså, ligesom kvinder elsker at få komplimenter, så gør mænd det jo også, ikke? Altså noget så simpelt som, du ser godt ud i dag, eller den der klæder dig godt, osv. Det gør jo rigtig meget for selvtilliden. Det gør den virkelig. Er drenge ikke lige så gode til at give hinanden komplimenter? Altså, i min verden er vi. Vi er hele tiden. Råber og skiger hinanden. Din traps er over sådan noget. Din biceps er blevet så stor, bla bla bla. Når man kommer ud fra der, så vil jeg måske ikke sige i samme grad. Altså, vi mødtes, og det første, jeg gjorde, var at sige, at du havde en awesome skjorte, ikke? Fordi det er bare med mentalitet. Men det er ikke alle fyre, der vil have gjort det. Nej, men jeg tror også, det er mest det der med i hverdagen i virkeligheden. Altså, ikke når man står nede i træningscenter i situationen, hvor det jo altså, en god kutume, men også det der med, at du rent faktisk er, altså, gør det. Altså, som du gjorde ved mig, faktisk. Bare sagde flot skjorte, eller altså, de der ting, man lige skal kaste nogle komplimenter afsted. Ja. Det hjælper virkelig meget. Til sidst udfordrer vi Lukas og Kasper ved at lade dem tage billeder af hinanden og poste dem på hinandens Instagram-profiler på den måde, de selv ville have gjort det. Hvad siger du til det? Ja, okay. Jeg er klar på det. Ja. Jeg er så klar. Du stiger på dig selv og spænder op så meget du kan. Jeg kan se, der er nogle lyserøde vægte derovre, sådan 1 kilos vægte. Bare hashtags af på den her måde. Jeg får jo ikke så mange hashtags. Du kommer til at være den ondeste. Gain. Okay, så nu skal I bare poste på jeres Instagram, og så lad os se, hvad folk reagerer med. Du kan dele, hvordan du synes, den perfekte mandekrop ser ud i kommentarfeltet lige herover.